Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så det var jeg lige en lille hurtig video omkring hvordan man downloader min texture pack, fordi at der er mange som har spurgt om det, og det er faktisk rigtig simpelt. Det er ligesom mange andre texture packs, som I kan se her, så er selve videoen her. Hvis man ruller ned her, så kommer packsen her. I trykker simpelthen bare på linket, bum, I kommer ind på den her, og så kommer I ind, så trykker I download. I skal lige vente. Det tager normalt ikke sådan særlig lang tid, det tager måske lige 20 sekunder eller sådan noget. Og mens den downloader, så kan I slippe den herover, mens at I finder den her mappe, som hedder %appdata%. I kan også finde den ved at gå ned på Windows, og hvor I så søger på %appdata%, og trykker enter. Så kommer I simpelthen ind på den her mappe her, og ja, inde i den her mappe, så ligger der en .minecraft mappe, der ligger en resource packs mappe, og det er egentlig her, hvor I smider den ind i. I tænker nok, ja, men nu smider vi vel bare den her ind, bum, så skulle den meget gerne virke. Nej, sådan foregår det altså ikke. I skal trykke ind på den her, I skal bare trykke på den. I kommer ind i den her, jeg har downloadet det her WinRAR her, som man skal bruge. Man kan også download noget andet, tror jeg, det var der en der sagde på min livestream på et tidspunkt. Men ja, I skal i hvert fald kunne åbne den her mappe her. Det er en rar fil. Og så går I så ind i den mappe, som ligger inde i. Det er den her, I vil have ind. Det er den her, som der ligger inde i rarfilen, som I skal have ind i herinde. Nu kopierer den det så ind fra den her rarfil. Nu vil den så have, at jeg skal erstatte den, men jeg har den jo allerede. Så vi kan lige prøve, hvis vi siger rename. Så siger vi yay! Og så smider vi den simpelthen, den her ind. Bum. Så kopierer den det hele ind. Og mappen skulle meget gerne ligge her, den hedder yay. Nu prøver vi lige hurtigt at starte Minecraft op for at kigge. Vi er nu inde i Minecraft, og vi går ind i options, vi går ind i resource packs. Og så skal vi finde en der hedder yay, den ligger her. Bum. Jeg har allerede den her, SMP pack. Men I skal bruge den her, der hedder yay. Eller den skal ikke hedde yay, I skal lade være med at rename den, fordi det her med lilla navn, det er jo awesome. Men ja, så har I en der til done, og vi venter. Upti, bum, I har min resource pack på. Og nu kan I så hoppe ind på alle mulige server. I kan hoppe ind på FreeKeyVid, hvis det lyster, og I har nu min texture pack. Så det er simpelthen sådan, det fungerer. Og nu lægger Minecraft ud. Det er fordi, at jeg optager med OBS, det var ikke så smart. Men ja, det er i hvert fald sådan, I gør. Så ja, det var bare lige den korte video. Hej hej.